Velkommen til denne videopræsentation, hvor jeg vil beskrive, hvordan finansiel leasing behandles i budgettet. I det her eksempel, der leaser vi en traktor til 700.000 kr. Det gør vi over en periode på 5 år. Traktoren afskrives over 12 år, og den månedlige ydelse er 8.000 kr. Plus moms, og den fordeler sig mellem 2.500 kr. Til renter og 5.500 kr. Til afdrag. I handlen der kom vi af med en gammel traktor, den får vi 100.000 kr. For, så nettoinvesteringen er altså 600.000 kr. Først skal vi have investeringen på plads, og det foregår i investering- og finansieringsbilledet, hvor man under sammenfraget inventar, markbrug opretter en konto til den leasede traktor. I samme billede der konteres finansieringen, og det gør man ved at man laver en efterpostering. Så vi går op og vælger efterposteringer, og i feltet modkonto, der skriver vi kontonummeret på leasinglånet. Investeringen foretages i marts, så vi går op i fordelingsbilledet og skriver 3 for marts, og vi går over på leasinglånet, og i beløbet skriver vi plus 700.000 kr. Vi skal nu have traktoren baseret på en anlægskonto. Det gør man ved, at man markerer de 700.000 kr. Og højre klikker Vælg anlægsaktive konto. Og her der vælger man så den ønskede anlægskonto. I det her tilfælde skal traktoren ligge på 98.501. Vi skal nu i balancen for at kontrollere, om traktoren nu også afskrives korrekt. Så vi højre klikker igen på de 700.000 kr. Gå til balance. Og i feltet restlevetid ultimo skal der stå 11 år og 3 måneder, da traktoren købes i marts måned. Vi skal nu have salg af den gamle traktor konteret, og det foregår i investerings- og finansieringsbilledet, hvor vi i sammendraget inventar markbrug finder en konto til salg af den gamle traktor. I det her tilfælde vælger jeg konto 8176799. Vi skal nu have efterposteret de 100.000 kr. Som vi får fra den gamle traktor på det lån, som vi optager i forbindelse med købet af nye traktor. Så vi vælger efterposteringer, og i feltet modkonto skriver vi kontonummeret på leasinglånet. Handlen foregår i marts, så vi går i fordelingsbilledet og skriver 3 for marts, og vi går over på leasinglånet, og i beløbet skriver vi minus 100.000 kr. I sammendraget inventar og makro kan vi nu se, at nettoinvesteringen ikke længere er 700.000 kr., men 600.000 kr. Vi skal nå den gamle traktor fjernet fra anlægskontoen, så vi markerer de 100.000 kr. Og højre klikker Vælg anlægsaktive konto, og her der vælger man den konto, hvor den gamle traktor den ligger. Vi skal nu i balancen for at kontrollere, om traktoren nu også sælges korrekt, så vi højre klikker igen på de 100.000 kr. Gå til balance, og i solgt andel af aktivet kan vi se, at aktivet sælges 100%. Hvis vi markerer vis måneder, kan vi se, at den sælges 100% i marts måned. Vi skal nu have konteret ydelsen på den leasede traktor, og det foregår i investering- og finansieringsbilledet, hvor vi under leasingforpligtelser finder konto 48850 finansiel leasing. Her skal den månedlige ydelse så konteres fra april til december. Vi skal nu oprette det månedlige afdrag på leasinglånet, og det gør man ved, at man laver en efterpostering. Så vi vælger efterposteringer, og i feltet modkonto, der finder vi leasinglånet. Her skal vi så kontere det månedlige afdrag på 5.500 kr. Fra april og frem til december. Vi mangler nu de 2.500 kr. I renter, som skal efterposteres på konto 54.9900. Så i feltet modkonto skriver vi 54.9900, rente finansiel leasing. Her skal der efterposteres 2.500 kr. Fra april og frem til december. Som afrunding på konteringen går vi i resultatopgørelsen og finder renteomkostningerne på de 22.500 kr. Og videre til investerings- og finansieringsbilledet, hvor vi kan finde nettoinvesteringen på de 600.000 kr. Længere ned i billedet fremgår den resterende leasingforpligtelse på 550.500 kr. Så det stemmer jo med de 49.500 kr. Som vi tidligere konterede på leasinglånet. Det var alt om finansiel leasing i budgettet for denne gang. Har du lyst til at vide endnu mere om finansiel leasing, så besøg hjemmesiden o90.dk, og ligger der også en masse andre spændende videoer.